Er du klar? Ja. Jeg vil lave en cinnamon challenge med min bror, Nikolaj. Vi spiser en ske... Hvad fanden det hedder? En spiseske hedder det. Fuld kanel, så vi går bare i gang. Vi har noget mælk til kassage. Ja. Hvis du skulle gå af. Nå, jeg havde ikke regnet ud. Og så taber jeg selv. Fuck! Det blæser også fucking meget. Ja. Men jeg bliver tøjt i halsen af det. Du har ikke engang spist noget af det nu. Sådan. Men jeg har spist det før. Det er det. Ja, det håber jeg nok. Ja, lækkert. Er du klar? My dick fell off! Klar? Ja. 3, 2, 1 nu. Fuck! Fuck! Jeg var død. Ej, prøv at se mælketongen. Det smager lort, det. Ej, fucking lækker. Det smager lort, det. Ej, fucking lækker. My dick fell off! Ej, fucking lækker. Fuck, man. Fuck, det smager godt. Smager det godt? Ja. Nå. Ja, det var så den her video. Skriv ned i bunden, hvis I skal lave nogle andre challenges. Ja. Så må I hygge jer. Hej.